Hej alle sammen. I dag er det meget mere alvorlig skak. Den her tuk-tuk har været stjålet. Lørdag nat fra lørdag til søndag. Vi fandt den et par dage efter. Vi fandt efterfølgende ud af, at der var en flextaxachauffør, der havde stjålet den. Så jeg skal virkelig holde øje med folk og de taxachauffører. Det er så mærkeligt, at folk skal gå og stjæle i den verden. Så nu til at sætte den ned i kælderen. Det er hver bøvl for den ned op og ned ad trapperne. Jeg er simpelthen nødt til det. Så jeg vil sige, pas godt på jeres cykler, elcykler, knallere, elskuter og alle andre ting, vi har, vi de ude. Det er så trist, at folk ikke kan forske på dit og mit. Tak for jeres tid, og husk at passe godt på jeres ting. Husk at gå ind og følge min kanal.